Ja! Wow! Så er han tilbage. Det var godt. Nå ja. Der var hul. Kom så, Claus! Kom så, Claus! Kom så, Claus! Ja! Charlotte! Hvem er det, der ligger tæt ved? Flemming. Ej, altså. Yes! Nej! Ja! Jamen, den kan godt blive udvasket. Det er jo holdtryk. Jeg synes, det er en utrolig entusiasme for at få lov til at tage opvasken. Ja! Nej. Det var det. Pas på. Ja! Den var god. Jamen, så står der 3-3, kan jeg regne ud. Skal de så ikke bare kaste én? Jo. Ja, 3-3. Er det rigtigt? Ja, jeg ligger der som etter, ikke? Og så ligger jeg til højre for dig og venstre for dig. Og der. Godt. Så er det en bold hver, og så er det nærmeste bold, der vinder. Det er da utroligt. Men I må selv vælge. Det er måske meget, det er herhen. Nå, men jeg tror, det var Charlotte. Det er Charlotte, ja. Det er Charlotte, den ja. Hvad har du for noget? Jeg har noget. Og overdommeren kaster igen, eller hvad? Den der til at se. Nej, Eller den bliver liggende? Nå, ja, den bliver liggende. Spørgsmålet er, om der ikke er fratrukket point for at fjerne en del af banen der. For at pille ved svine. Er det kun én bold? En bold hver. Nu er Christian. Og knækker køllen. Det er fordi banen er så godt trumlet, så løber det lidt rundt. Flyt dig derinde. Ja. Var det lige, du gjorde det? Den langt fra. Den langt fra. Den har bare retning. Er det noget med op i luften, siger du? Nej, det kan du ikke. Det kan du slet ikke. Bare smid den længere. Så hviler det på dig. Åh, det er for hårdt! Ja. We are a winner! Pas lige på, fotograf, hvis I se. Ej. Men de to bagerste, de er ikke tæt på.